hvem er vi? Nej, skal du simpelthen hoppe i, eller hvad? Nej. Nej. Prøv at bare lige bunden her. Ja, det er sådan. Uff, for koldt. Ja, selvfølgelig. Okay. Ja, det er bare at komme i, fordi det er koldt. Det er koldt. Det er ikke så meget... Ja, men det her, nu får du rigtig koldt tæer, så nu bliver det svært at overbevise dig selv om at komme i. Det her, du skal bare 1, 2, 3 ned i, William. Okay. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Woo! Nå, Bjørn og William. Hvordan var det at være ude og vinterbade? Ja. Var det koldt? Ja. Ja, lidt. Ikke mega. Hvordan har I det nu? Godt. Fint. Og hvad? Og varmt. Ja. Og varmt. Vil I gerne med en anden gang? Ja. Godt. Men vi har også været lidt heldige med vejret. Det er dejligt solskin. Ja. Det kan man ikke klage over. Og badekåben er blød. Det er godt, William. Nu filmer vi lige rundt her engang. Jeg står lige på toppen af det maritime ungdomshus her. Hvem er vi?